Gok TV præsenteres i samarbejde med Føtex Svendborg. Jeg har set en del på Ajax nu, og glæder mig faktisk rigtig meget til opgaven. Jeg synes, det er et hold, som faktisk efterhånden er rigtig godt sammensat. Tobias Jørgensen, deres playmaker, er rigtig dygtig til at få sat det tempo på, som de skal bruge. Og at spiller med en rigtig fin struktur også par fine skytter, blandt andet i, Oliver Pedersen, som jo har været her tidligere. Og skyder rigtig godt lige i øjeblikket, synes jeg, Gustaf Alholdt jo også nogle gange på sin gode dag kan ramme noget ned på ydersiden og så videre. Og Kasper Aargaard, en snuspiller og fine fløje i Christian Lok og Mikke Schubert. Så, øh, så det blandet med, at Nicolai P. på mål jo med masser af ligaerfaring, gør jo egentlig alt i alt, at det er et rigtig fornuftigt arkshold, vi skal møde. Så vi, øh, vi går til opgaven fuldstændig ligesom alle andre pokalkampe for ja, egentlig kun have et fokus, og det er bare at skynde os at komme videre.